Jeg filmer lige. Ja. Ah, spændende. Ja. Wow. Goddag. Sådan. Ej, hvor spændende, hva'? Sådan. Tak for filmen. Hvor er det mærkeligt. Var det en stor hest, Ja. du rider på i dag? Hva? Er den flot? Og ingen sadel? Nej. Det kan jeg godt se eller lægge mærke til, selvom jeg er ikke så god til det med heste. Og nu skal den lige have så lidt græs. godt græs der, hva'? Ja, super. Det var en meget dejlig tur. Ja. Okay. Anna synes, vi gik lidt langt. Synes du det, Anna? Ja. Jeg bliver lidt træt i rumpæden. Nå, ja, det hopper lidt, ikke? Eller hvad man skal sige. Ja. Ja.